Victoria, velkommen. Jenny Lillit. Patienten har varit placerad i fosterfamiljer sedan 5-årsåldern. Hon påstår att hon trivs bäst i mörker. Hvis man har hang til det dramatiske, så kan man sige, at du står med muligheden for at opnå noget, som ingen andre har formået. Har du det? Hang til det dramatiske. Alle mennesker i hele verden, de har et lille mørkt rum indeni, som de er bange for. Du vil gerne have, at jeg skal være bange for dig. Si je pouvais. Jennys hjerne er som en labyrint. Hvis hun får lov, så trækker hun dig igennem alle de mørke kroge. Er du med? Har du nogensinde været forelsket? Kærlighed er at indrømme, at man mangler noget indeni. Kan du også mærke noget på vej? Hvad er på vej? Lad os ikke give mening. Victoria. Stort hospital, men far lidt vildt.